Mit navn er Mia Testrup. Jeg er født i 1985, og jeg har 15 års erfaring som sangerinde. Jeg har været på en uges dubbingkursus hos SDI Media. Info om mig kan findes på min hjemmeside miatestrup.dk. Mit telefonnummer er 22 95 00 47, og min e-mail er miatestrup@gmail.com. Her er et udsnit af mine stemmer. Hvor er det bare dejligt vejr i dag. Der er ikke noget bedre, end når solen skinner fra en skyfri himmel. Synes du vel? Det er fuldstændig rigtigt. Jeg elsker også bare at sidde her i solen. Faktisk er det det bedste, jeg ved. Næh, hør nu. Masse pjat skal man lede længe efter. Ja, hvis du spørger mig, så er det med at få noget for hånden. Og det er en ruf. Slap dog af, mand. Man skal da have lov til at gøre, som man vil. Ja. Godt ord igen, unge mand. De unge nu til dag skal nok selv bestemme. Det skal jeg da lige lov for. Men nu, de unge har altid gjort præcis, som de har lyst til, Jesper. Ja, det er noget værre noget. Men det er der vist ikke noget at gøre ved. Og det mand, det er da her fedt. Ja, det synes jeg i hvert fald. Ja, man kender godt typen. Det er faktisk utroligt, hvad man skal finde sig i. Mage til dogne læs skal man lede længe efter.